Der var engang en fantastisk og storslået mand kendt som Fenno. Mit navn er Fenno, og jeg er omnipotent. På grund af Fennos fantastiske omdømme åbenbarede Helligånden sig for ham og advarede ham om en kæmpe katastrofe. En kæmpe stor tsunami af lektier og afleveringer var på vej mod VG. Som sidste desperat forsøg på at afværge katastrofen, byggede Fenno en ark for at redde de 3 arter fra Varde Gymnasium. Men der var et problem. Der var alt for mange fucking frøer. Kom hid, mine frøer, æsler og storke. Kom ombord på mit smukke ark. Ej, Det ser ud til, at vi har et problem. der er ikke plads til os, Fenno. I gider ikke heller ikke have flere frøer. Hvad er det for en mentalitet? På VG er vi et inkluderende, stort fællesskab, der skal have plads til alle. Om de så er frøer, æsler eller storke. I skal med frøer. Sådan. Alle dem, der hader frøer, klapper nu. Skal vi ikke faste nu, når alle er med? Jo, god idé.